og velkommen til den her video. Det bliver en vlog, hvor jeg lige tager med i en uge, hvor jeg bare strikker. Og det er faktisk et godt stykke tid siden, at jeg har optaget det. Så det er derfor, jeg lige filmer en ekstra intro. Fordi at der er lidt sne, og sådan, det er bare i februar, så det er lidt tid siden. Men altså, jeg tænker, at det er jo stadig bare en masse god strikketid, som jeg håber, at I også bare vil nyde rigtig meget. Og velkommen til den her video. Jeg har tænkt, at det skal være en lille hyggelig strikkevlog. Jeg har fri her i en uges tid, så jeg tænkte, at jeg vil tage jer med og vise jer alt det, jeg strikker på i løbet af den uge. Vi må se, hvor meget jeg når. Jeg ved i hvert fald bare, at jeg har sat ugen af til at strikke og læse bøger. Og ja, det er nok egentlig bare det. Og slappe af. Altså, jeg skal bare ikke lave alt for meget. Så det glæder jeg mig til. Og så vidt jeg har hørt, så bliver det der snestorm. Man ved aldrig med vejret. Altså, den kan blive afblæst igen. Men ja, det kunne blive snestorm. Og jeg havde planlagt at tage hjem til mine forældre her i løbet af ugen. Og fordi der så de siger, at der kommer en snestorm i morgen. Altså, snestorm. Men ja, så vi må lige se. Altså, mine forældre, de bor på sådan sydvest Fyn. Og de bor helt ud til vandet. Så der skal en del til, før der kommer snestorm helt derude. Men det kan jo betyde, at det godt kan blive svært for mig at komme fra Odense og ud til dem. Så derfor så tænkte jeg, at jeg ville tage hjem i dag, så jeg er gået i gang med at pakke, og det er måske også derfor, at der er lidt sådan rodet lige i min lejlighed. Det er der normalt, men der er måske lige sådan lidt mere ekstra noget lige nu. Så jeg tænkte alligevel vise jer, hvad jeg pakker og tager med. Fordi jeg skal jo nok have rimelig meget garn med, forestiller mig. Også fordi, at jeg er lidt i et humør, hvor jeg godt kunne tænke mig måske at skifte lidt mellem lidt forskellige projekter. Så jeg tænker, at jeg skal have lidt forskelligt med. Og vi kan starte med det, jeg er i gang med. Jeg er selvfølgelig midt i en pind. Det kan jo ikke være anderledes. Men der er jeg i gang med den her Eva cardigan. Jeg strikker den i pergament i farven skovgrøn. Den er jeg meget spændt på. Jeg har ikke nogen cardigans overhovedet. Jeg ejer ikke en cardigan. Og jeg har faktisk bare haft lyst til at have en cardigan i rigtig lang tid. Og så var jeg sådan, hvorfor bliver jeg ved med at strikke sweater, når det er, at jeg ikke har nogen cardigans. Og der er mega mange flotte cardigans, altså opskrifter på dem. Så nu er jeg gået i gang med Eva cardigansen, rimelig simpel, men jeg elsker den der rib, at den bare er så bred, og ja. Så, og så havde jeg det her garn, og det var egentlig meningen, det skulle være en, en ny zippersweater, fordi den zippersweater, jeg har, den ligger der. Men den er virkelig sådan, den er også strikket i pergament, og jeg synes normalt pergament, det er sådan, der går ret lang tid før det fnulrer, men altså den fnulrer over det hele. Og jeg har lige fået en fnuk maskinen, dem sit ud for Petit Knit. Så jeg skal have afprøvet den, men ja, det tager bare lige lidt tid for mig at nå dertil. Og altså sådan, den er jo, jeg bruger den så meget, at det ville være fint nok, hvis jeg havde en at skifte med. Men så fandt jeg ud af, at jeg havde nok garn til, at jeg godt kunne lave en Eva cardigan. Og så startede jeg på det i stedet for. Og det er der jo heller ikke noget galt med. Altså sådan, jeg kan altid købe noget andet pergament og strikke en zippersweater ud af det. Og jeg har også garn til, at jeg kan lave en Dagmar zipper sweater. Eller Dagmar zipper. Jo, er det ikke en Dagmar zipper sweater? Det ved jeg ikke. Så jeg skal helt klart, jeg løber jo ikke tør for hverken garn eller sweater eller noget som helst. Men den skal jeg have med hjem. Den regner jeg med, at jeg bliver færdig med i løbet af den her uge. Nu skal vi finde den nøgle, der er gang i. Så. Og så, hvad har vi ellers? Så har jeg gang i den her. Og der ved jeg faktisk, at den plade,
som som den her den sådan skal spændes på, den er hjemme i mine forældre. Så den kunne jeg jo godt prøve at tage hjem og se, om jeg kunne blive færdig med det. Og hvis ikke, så har den jo bare været med en tur hjemme med mine forældre. Det vil være det. Så er jeg også i gang med det her. Jeg må egentlig ikke vise det, fordi det er en hemmelig testnet. Men jeg ved ikke helt, hvor meget I kan få ud af det her. Så jeg tænker, at det er okay. Jeg strikker i noget Infinity Hearts. Er det en daisy? Det er en daisy. Infinity Hearts daisy. Det er rigtig blødt og sådan noget. Jeg tror, jeg har startet 3 gange på den. Og hver gang går jeg bare lidt død, fordi det er på pinde 3. Og det er bare lige en lidt... Nej, det er faktisk 3,5. Men det er bare lidt en hård start, det her. På den her teststrik. Men jeg har lidt over en måned endnu. Men jeg tænker, det kunne være fint nok, hvis jeg kunne gå i gang med det. Så den skal også med hjem. Men jeg tror ikke, jeg behøver mere end de her 2 nøgler. Fordi der er jeg ikke lige. Jeg er ikke der, hvor jeg er klar til det. Hvad har jeg ellers? Så har jeg det her, det er bare nogle rester. Det er nogle rester. Nå, så var jeg jo til Fiberfolk, og der købte jeg 2 nøgler af det her mohair. Og jeg havde tænkt, at jeg ville lave en wave cardigan. Jeg går i cardigan humør fra nu af. Så jeg tænkte nogle wave cardigan, og så var jeg inde for at finde Rauma Vams her i Odense i går, da det var lørdag. Og der var bare, jeg tror jeg var i næsten alle strikkeforretninger. Og jeg ved godt, der er kun én strikkeforretning, der forhandler Rauma i Odense. Og de havde ikke Vams. Og hun sagde, at jeg kunne prøve at komme igen en af hverdagen. Det skulle være, at de kunne bestille det hjem til mig. Men jeg var bare lige lidt utålmodig. Og jeg overvejede fritidsgarn, men der var bare lidt langt ud til den strikkeforretning, der har fritidsgarn. Så jeg endte med at tage Tante Grøn, hvor jeg så fandt Atlas. Og det er jo ikke helt strikkefastheden fra Vams. Så jeg har også købt en tråd Alva fra Filcolana i sådan en brun farve. Og så tænkte jeg, at det bliver sådan rigtig fint sammen. Og så overvejer jeg lidt, om jeg skal holde Alva dobbelt for at nå strikkefastheden. Det er muligt, jeg skal det. Så det havde jeg også tænkt, at jeg ville tage med hjem. Er der andet? Jeg har også lige fået garn til... Eller købt garn. Altså, det var sådan lidt dumt, fordi det var bare et tilbud, og jeg var sådan, jeg havde også tænkt, at jeg ville strikke det der, og det var på tilbud og sådan. Og så køber man det, og så er man sådan, men mangler jeg garn? Nej, det gør jeg ikke. Men jeg tror, at jeg prøver at udfordre mig selv, og her i februar måned, tror jeg vil prøve på at lade være med at købe garn. Intet garn og ingen bøger. Det er mine 2 svagheder. Jeg bruger ikke penge på sådan tøj og på alt muligt udstyr og på tasker og sko og sådan noget. Men jeg bruger penge på garn og bøger. Så jeg tror, jeg prøver på at holde februar fri for garn og bogindkøb. Det bliver en god udfordring, tror jeg. Også bare lige det der med sådan lige at få brugt noget af det, jeg har. Og det tror jeg er meget fint. Men ja, jeg havde købt det her fablet i sådan en brunlige nuancer, og så sådan en med lidt mere farvespil. Og jeg tænkte, at det skulle være et par sokker til mig, og et par til min kæreste. Vil jeg have det med hjem? Nej, det gider jeg ikke. Jeg har også det her, det skal også blive til et par sokker til ham. Det glæder mig faktisk også ret meget. Jeg har også lidt overvejet, om jeg selv skulle bruge det til noget. Fordi jeg er også ret vild med det her farver. Ja. Men det kan jeg ikke. Nå, så har jeg til det her projekt, så har jeg wave cardigan, jeg har den der, jeg har det her. Det burde jo egentlig være nok. Det er jo 1, 2, 3, 4 projekter. Og der er jo både lette projekter deriblandt, og der er lidt sværere projekter.
Men jeg tænker, det er altid en god idé, bare lige sådan at kigge, om der nu skulle være et eller andet, man godt kunne tænke sig. Altså man kan sige, ui, det var faktisk meget tæt på. Jeg skal jo have dem her med. Det er til det ene projekt. Og så tror jeg også bare lige, at jeg overvejer, om jeg skal have det her projekt med hjem. Ja, bare lige vasketøj op. Det må I sgu også lige overleve. Det her, det er jo den sweater, jeg er ved at... Ej, det var min ring! Jamen dog. Den troede jeg havde mistet, tror jeg. Nå, men der har jeg min sweater her. Ej, og der var også en uld. Det er jo guld, man lige pludselig finder inde i sit eget skattekammer her. Nå. Jeg er jo i gang med at designe min egen sweater. Jeg kan jo ikke engang huske, hvordan jeg har lavet det her. Ej, det kan jeg måske godt. Den er jo egentlig meget fin. Den er egentlig rigtig fin. Altså jeg synes egentlig, det er en fin. Det er bare sådan, det er bare ikke spændende, fordi jeg ved jo ikke rigtig, hvad det ender i. Så jeg tror bare, jeg har tænkt, at det ikke er lige så spændende at designe det, fordi hvor ender det lige henne? Altså, og så har jeg jo også, det er jo 4. og 5. forsøg, det her. Og jeg strikker direkte fra det gamle forsøg. Så sådan, ja, lidt sjovt. Og mindre sjovt. Det var det. Men jeg tror, det er en god idé, hvis jeg lige vender det der fat mohair op. Cardigan. Ui. Okay, det er svært at se. Men den bliver strikket i pergynt i farven skovgrøn. Og så er jeg også lige ved at se lidt fra de løse ender. Og det er bare, ja, det er ren hygge. Men jeg er blevet færdig med kroppen til Eva Cardigan.
Jeg troede først, at man skulle lukke af i italiensk aflukning, og man skulle så åbenbart bare lukke af i rib. Så det var lidt nemmere. Altså sådan, den er jo lidt kort lige nu, og jeg har strikket en størrelse small. Men jeg tænker, når der først kommer knappestolpe, så hvor den lige bliver vasket, så tror jeg egentlig, at den passer fint. Og jeg synes også, ærmerne sådan, jeg har lige strikket et nøgle på hver, synes jeg egentlig også er meget fint. Så egentlig meget tilfreds. Okay, hvordan kan det være, at når man har lavet en fejl en gang, at så fortsætter man bare på andet arm ved at lave den samme fejl igen? Altså. Det er når det bliver lidt sent. Klokken er kun 7, så det er ikke fordi det er sent. Men skal vi ikke bare sige, det var derfor? Det var det her. Hvad er det, jeg sige? Wave cardigan, og jeg er næsten færdig med vendepindene. Og jeg tror, det bliver rigtig godt. Okay, så jeg er nået så langt her på min wave cardigan. Og prøv lige at se det farvespil, som den her den giver. Altså, og man kan godt se, at der kommer noget brunt ind en gang imellem. Der er lidt mindre brun, end jeg havde regnet med, men jeg synes egentlig ikke, det gør noget. For jeg synes stadig, at det sådan kommer til udtryk. Og det er seriøst bare... jeg er vild med den her farve. Altså sådan... virkelig. Jeg skal helt klart strikke med sådan noget her igen. Jeg er helt vild med det. Virkelig flot. Så tænker jeg, at det bliver det for den her del 1. Jeg tænker, at jeg lige laver en del 2, hvor at I lige kan få lov til at se, hvordan at min Eva cardigan endte med at se ud, og lidt mere til min wave cardigan, som jeg må sige, jeg bare virkelig er fan af. Det var virkelig et fedt projekt. Så hæng på!